Vi er direkte live fra Campus Carlsberg i Carlsberg byen, og her er vi i gang med at optage en screencast, som er et afsluttende produkt på vores udskole specialiseringsmodul, og det er det tredje produkt, som har omhandlet makroalger, altså tang, som vi kender det, så langt de fleste kender det, og det er et tværfagligt forløb med madkundskab, så vi har også smagt på tang. I løbet af den her screencast, så kommer vi til at snakke om nogle forskellige begreber, de herrer de skal præsentere, og så kommer vi til at se nogle små klip, vi har lavet for at dokumentere vores udskoleforløb. Men hvad er det egentlig, vi kommer til at snakke om? Blandt andet så vil vi komme ind på, hvad lige præcis udskole kan, i form af sansning, oplevelse og hvad læringspotentialet er. Selvfølgelig gennem en masse teoretikere og deres belæg for, hvorfor lige præcis det her er relevant. Og så vil vi bestemt også forholde os kritisk til, hvordan de gik ud efter at have afprøvet vores undervisningsplan i praksis. Hvad var godt, hvad var skidt. Prøv at give nogle forslag til forbedringer. Og sidst ikke mindst, så vil August lige kigge forbi. Er der noget at give lidt refleksioner over helt forløbet? Præcis, ja. Nu skal vi til at se et klip, som er en introduktion til vores undervisningsforløb. Vi optog ude på Charlottenlund Fort. Nu skal vi til at vise vores præsentation, som vi optog ude på Charlottenlund Fort. Hej og velkommen. 7. C, som vi har taget med på tur her på noget udeskoleforløb, som er en forlængelse af det længere forløb, det ved jeg, som vi har haft nede i klassen. Med forklaring om, hvad forskellen på havplanter, alger er, og planter op på jorden osv. Det er jo som sagt en sammensætning mellem madkundskab på den ene side, derfor så skal vi ud og lave noget mad, og så biologi. Og det er derfor, vi har nogle læringsmål i dag, der hedder, at vi skal ligesom kunne vide, hvad rammerne gør for det at lave mad herude. Det at lave mad med vandplanter, ude i naturen på græs. Det er madkundskabsdelen. Og så i forhold til biologi, så skal I være helt skarpe på at kunne nøglebestemme lige præcis hvilken plante der vi har fat på. Det bliver blæretang i det her forløb. Og så skal I vide, hvilke dyr der ligesom befinder sig rundt om i plantens habitat. Og det bliver det, der ligesom er hovedgrunden. Derudover så må I godt gøre nogle tanker om, hvad det betyder, den her madlavning inden for rammerne af bæredygtighed og den moderne verden med knappe ressourcer osv. Det ved I, vi har snakket om det nede i klassen. Vi befinder os, som vi nok kan se, Prøv lige at hoppe videre, så vi får Andreas med i det billedet. gør vi, fordi det er tæt på skov på vores højre side. Jo, Andreas, min medlærer, han vil sætte ind i de specifikke opgaver. Vi har simpelthen med til at slæbe en masse grej, ikke? Og først og fremmest, når I får indfanget forskellige havdyr derude, så har I mulighed for at bruge de her fantastiske glas. Dyret hernede, du skal putte lidt vand i. Derefter så har I mulighed for at zoome ind på dyret, om jeg så må sige. Ved at kigge igennem låget her, hvis I zoomer endnu mere ind, så kan I klappe lupen ned her. Så har I faktisk to luper i. Den kan I bruge til dyrebestemmelse. Og Ja, imens at Andreas han introducerer det videre forløb og hvad eleverne skal, så skal vi prøve at komme lidt ind på, at vi har brugt nogle digitale læremidler. Vi har faktisk brugt QR-kodesystemet, så eleverne de har skulle kunne se nogle film, kommer til at vise en af filmene lidt senere, hvor de har kunne se, hvad de har skulle i løbet af den her lektion og ekskursion ude på Charlottenlund Fort. Grunden til, at vi har valgt at lave de her QR-film, det er, at eleverne de skal bruge deres smartphone til at kunne se filmene igen og igen, alt efter behov. Og det giver en styrke for eleverne, at de kan i virkeligheden arbejde selvstændigt, uden at underviseren skal være hovedstyrende i undervisningen, men kan være mere vejledende i virkeligheden. Og vi har brugt noget teori omkring digitale læremidler, og der har vi brugt Thomas Illum Hansens artikel, der hedder IT og medier i læremidlens perspektiv,
Og QR-kodekonceptet, det falder lidt ned imellem det semantiske læremiddel og det funktionelle læremiddel. Og det gør det på grund af, at selve QR-systemet er egentlig semantisk, men vi lægger noget værdi i det, så det kan bruges funktionelt, altså til et decideret redskab. Og her kommer elevernes smartphone også ind i billedet. At en telefon, som de bliver normalt bedt om at putte i lommen, her skal de bruge den konkret som et værktøj til at udfylde undervisningen. Selve det her med IT-kundskaber og bruge det ude i udskoleregi, det fortæller Hyllested også er virkelig vigtigt at kunne bruge det. Men eleverne skal ikke kunne arbejde alene med det. De skal have noget støtte, og det er vigtigt, at underviseren ikke kun sætter sig tilbage og træder ud af billedet, men det er vigtigt, at underviseren holder eleverne til ilden og stiller gode, uddybende spørgsmål og er med til at vække interesse for eleverne, så de kan bruge de her telefoner og QR-kodesystem til undervisningen simpelthen. Ja, og man kan sige, her på klippet, der kunne vi jo se, at det var medstuderende, vi afprøvede hele det her forløb på. Og det giver god mening stadigvæk, fordi de er ligesom udsat for de samme sanseoplevelser, den samme brug af smartphone, og bliver præsenteret for hele emnet på samme måde som hvilken som helst anden klasse, og vi har dermed også prøvet at formidle det på samme måde, som vi ville i en given situation. Ja, lige præcis. Ja. Vi kommer til at skulle vise et klip af en decideret QR-kodefilm om, hvordan, i dette tilfælde er det mig, der er filmet, hvordan eleverne de skal gå ud og høste den her makroalge, og hvordan de skal gøre det helt basic og helt grundlæggende med, hvilke redskaber de skal bruge, hvor de skal lokalisere dem, og hvordan de skal høste de her skud, så planten ikke, så makroalgen ikke lider overlast, unødig overlast og kommer til skade. Ja, den skal vi se lige om lidt. Inden at vi skal se QR-kodefilmen, så skal jeg lige præsentere egentlig, hvordan det rent praktisk kommer til at foregå. Det foregår i virkeligheden sådan, at eleverne er ude og afprøve det her forløb, og der har de på deres iPhone eller smartphone, eller så har vi printet ud, altså en QR-kode, simpelthen, som de scanner, og så kommer de ind på den side, vi er på her. I dette tilfælde er det en YouTube-kanal, det kunne være en skole-YouTube-kanal, eller en anden kanal i det hele taget. Vi har taget udgangspunkt i YouTube, fordi at den kender langt de fleste mennesker og bruger meget ofte. Så de kender platformen, og de ved, hvordan det fungerer. Når de bruger og scanner QR-koden, så kommer de ind og skal se en film, og den film, den skal vi se nu. Denne film, at eleverne de skal se, og de kan se, når de har brugt QR-koden og scannet ind. Og her er der en kort præsentation af biotopen, altså havet, som vi lige skal se. Meget kort. Det kører. Når man skal indsamle makroalger, altså tangplanter, som vi kender det, så skal man ud i det sådan naturlige habitat, og det er jo havet i vores tilfælde her. Når man skal indsamle tang, så er det vigtigt, at du tager det tang, som er ude i vandet, og ikke det, der er strandet op, at skylle op på stranden, for det er dødt, og det kan man ikke spise. Så man skal altså ud i vandet og ud og indsamle sine makroalger, og det gør jeg nu. Sådan der. Det var den ene film. Det var den ene film. Ja. Det vi ser på de her 2 næste videoer, det er simpelthen eleverne, der er ude med deres krop og sanse og fange noget blæretang og eksperimentere, prøve det af. Al den viden, de ligesom har fået ind via QR-koder, og kan ligesom løbende hele tiden holde sig selv op på. Som vi ser i klippet her, så opstår der en misforståelse, hvor de ikke har været helt skarpe på, hvad videoen egentlig fortæller. Og det er et glimrende eksempel på, hvor vigtigt det er at gå ud for dem at eksperimentere. Der er masser af læringspotentiale i det her. Det snakker blandt andet Kjeld Fredens om. Både i forhold til bevægelse, men også især i forhold til udeliv. Han siger, at mening opstår ikke op i hovedet. Den nye viden giver først mening, når man øver sig i at bruge den, og det virker begge veje. For der kommer også ny viden og nye erfaringer til, mens eleverne eksperimenterer. Det er simpelthen det, vi er vidne til her.
de medstuderende der. Ja, derude, så benytter vi noget værkstedsarbejde, som også er givende over for en eller anden form for inklusion og undervisningsdifferentiering, hvor de får lov til at prøve de forskellige emner af ved forskellige stationer. Ja, hvis man lige skal slå en krølle på det, så er det rigtig vigtigt at have sig i mente, at der ikke nødvendigvis er bedre læring i udrummet, men at det simpelthen afhænger af rammesætningen og den lærer, som står for det. Og det hjælper i givet tilfælde her, at vi er 3-4 lærere faktisk ude om det her forløb. Her er vi sådan en lærer i aktion. Yes, okay. Nu er vi ved at være der. Vi kan se, at I har i gang med at koge noget vand på tankersættet. Hvor har I fået det vand fra? Jamen det har vi hentet ned fra havet. Okay. Hernede bag os. Ja, saltvand. Det giver smag til det, vi skal på. Hvad har I tænkt jer at gøre nu? Jamen, hvad er det, vi har tænkt os at gøre? Jamen, vi har tænkt os at koge noget, det vi har kigget her. Ja. Og så efterfølgende har vi tænkt os også at stege noget. Okay. Så vi skal prøve at smage det på 3. Og der var der noget, du var meget interesseret i at stege i en speciel olietype, vi skulle snakke om. Ja, det er sådan noget sesam. Det har du fået anbefalet også. Ja. Ja. Det er også noget sojasauce. Ja. Det tror jeg er ret godt. Og ellers så kan man jo bare drysse det på for at få noget mere smag til det, kan man sige. Vi kunne også godt tænke os at smage det rundt, tror jeg. Ja, altid det. Så vi kan sammenligne alle tre ting. Og jeg synes måske, at vi skal prøve at få alle tingene lavet først, og så smager vi. Okay. Klippet her, der ser vi et eksempel på brugen af de 9 kriterier for rigtig dejlig og god udskole. Nemlig det der med, at August som lærer i det her tilfælde går ind og evaluerer læringsprocessen, og eleverne gør det samme ved, at August hele tiden spørger ind til, hvorfor de gør, som de nu engang gør, og dermed reflekterer over, hvorfor de sker i den rækkefølge, og dermed, at eleverne opnår en større forståelse for de elementer, der er i spil i det her tilfælde. Derudover så har vi jo også et punkt, faktisk til nummer 9, der hedder, at læreren skal kunne sidde på sine hænder. Og lige her der er det jo så lidt atypisk i og med, at det ikke rigtig kan lade sig gøre. Men det er fordi, der er nogle sikkerhedsmæssige ting inde over. Der er et vist faremoment i at bruge tankersæt med gas. Der er en masse kogende vand, der er sprudlende fedt og så videre, som man skal tage højde for. Ellers så hedder det så sandelig også, at eleverne skal have de her sanseoplevelser, og det er jo noget af, i vores verden, noget af det allervigtigste ved brug af udskolen, noget af det fedeste. Så det der med at sidde med soda og havre blæst og tilberede tang, duften af chili og forskellige sesamolie og andet lækkert, det er noget, der hæfter sig i elevernes hjerne som en anden spændende oplevelse. Og det er ligesom det, der kobler teorien med praksis i det hele taget. Det er det, vi skal prøve at kigge lidt nærmere på nu her, når vi trykker play igen og ser resten af klippen med de kære elever. Lad os gøre det. Så prøver vi at tage låget af her. Og komme noget tang ned i. Yes. Det er lidt stykke til at være. For en flot farve. Det er helt grønt med det samme. Hold da op. Hvor lang tid skal det koge? Jamen, ligesom fortalte jeg før, så er det en hurtig kogning. Det er næsten en blanchering, tænker jeg. Så er det jo ved at være der. Så lad os prøve at få det op nu. Hold da op, det er en farve. Altid også. Jamen, lad os prøve at komme i gang med noget stejning så. Yes. Altså vi mener jo selv, at vi har bedrevet udeskole her i disse aktiviteter, fordi vi ligesom er gået udenfor, kan man sige, ud i det naturlige habitat og så videre, og eleverne prøver kræfter med de her aktiviteter udenfor. Det lægger vi helt klart i forlængelse af læringsmiljø i nærmiljø, som det hedder, og kan dermed gå sådan lidt imod den her generelle definition af, at der skal være sådan en kontinuitet eller gentagenhed i de her gå udenfor og lave en aktivitet, som der er nogle andre, der kunne have en idé om. Men igen, altså i bund og grund,
og det skal man jo have for øje, at der er mange forskellige definitioner af, hvad udeskole rent faktisk er. For der er nemlig det der med, at det kan godt være, at vi bare går udenfor, og så har vi en udeskole. Hvorimod der er andre teorier, der ligesom lægger vægt på, at der skal være en vis kontinuitet, som i, at det er hver torsdag, vi går udenfor. Eller i det her halvår, i den her måned, en eller anden form for kontinuitet. Det er et bevidst valg. Og det er bestemt også kobler teori fra klasselokalet indenfor. Så går vi ud og afprøver det i praksis, og så kommer vi tilbage og evaluerer på, hvad var det så, vi oplever, hvad lærte vi af det. Så i bund og grund også ud fra vores inde-princip. Man kan stille det relevante spørgsmål, altså hvorfor laver man ikke det her hjemme i klasselokalet i virkeligheden? Hvorfor laver man ikke madkundskab hjemme i madkundskabslokalet? Jamen altså, vi har valgt at bruge det her, fordi man skal kunne se eksempelvis makroalger i deres naturlige habitat. Så derfor bliver vi nødt til at gå ud og være der og indsamle det selv, så eleverne får et indblik og en mulighed for at se det i sine naturlige omgivelser. Det er essentielt, og det kan man ikke bare gøre derhjemme i undervisningslokalet. Der må man ud. Ja, det er altså fra jord til bord og så videre, som man siger. Ikke? Altså noget helt andet, i stedet for at madkundskabslæreren har købt noget tang, nu tilbereder vi det, som vi plejer. Det er bare en anden ingrediens, det er atypisk. Men det der med, at det kommer ud fra havet, noget vi plejer at svømme ind i, og tænke fyldt med krabber, et eller andet. At vi høster det og tilbereder det, og det er præcis det samme. Det gør jo, det er jo atypisk for at gøre det i dansk kultur i virkeligheden. Men i Asien har man jo gjort det i flere tusind år i virkeligheden, spist tang, og vi bliver nødt til at gøre lidt op med den danske kultur og den danske tradition, for ligesom at rykke elevernes grænser simpelthen. Og det er jo også en del af udskolekonceptet, at man kommer ud og får hands on og får rykket nogle grænser for nogle elever, og komme ud over deres komfortzone. Og det er jo det, der er interessant lige præcis med madkundskab, fordi det er sådan et atypisk fag, hvor man tænker, der kan vi ikke gå udenfor. Men det kan man rent faktisk, ikke? Ja. Det er det, vi prøver at bevise, at ligesom alle fag skal inkluderes i det her udeskole, og lægges væk fra, at det kun er geografi og biologi og naturteknik og de gængse. Ja. Selvom det netop også giver mening, altså kan man tit forveksle den der udendørspædagogik, hvor man siger, nu går vi ud, fordi det bare lige er godt ved matematik, og så laver vi noget der, eller geografi, eller hvad det er, eller en anden fag, ikke? Men det der med, at man tager lidt bruger og stole og flytter udenfor, og så sidder vi bare udenfor og har matematik, eller et andet fag, som vi plejer. Det skal man bare hæfte sig ved, at det ikke er udskole. Nej, der skal være mere i det jo. Det kan også noget. Det er noget helt andet. Ja. Og de udfordringer, der ligesom er i det, det kommer August så ind på nu, i forhold til de specifikke stationer. Ja, hvad vi har gjort os af erfaringer, hvordan det kan være, og hvilke refleksioner vi har gjort. Godt. Tak herfra. Yes. Take it away, August. Hey. Det er godt.